Faaborg Camping er en lille familieejet campingplads med 3 stjerner. Der er plads til 125 enheder, hvoraf de 50 ligger i kuperet terræn. Der er forskellige aktiviteter: skak, hoppepur, minigolf, mooncars og kaniner. Der er 9 hytter, hvoraf de 2 er luksushytter. Der er også et høhotel med flere hesteføje. Pladsen ligger i et naturskønt område med marker, skov og ikke langt fra Svanninge Bakker i de sydfynske øer. Der er også en fin bålplads, hvor både voksne og børn kan tilberede ting over bålet. Og ikke langt herfra, ca. 500 meter, ligger Danmarks største naturlegeplads. Så hvad enten I er til fred og ro i den sydfynske natur, eller I er aktive og vil opleve de fynske attraktioner, så er Faaborg Camping et godt udgangspunkt. Fyn er fin, som vi siger her på øen. God ferie.